Skal jeg egentlig ikke spørge Niklas, om han vil med på stranden? Det kunne da være vildt fedt. Hey. Hej, det er Elliot. Niklas, kan du egentlig ikke tænke dig at komme med på stranden sammen med mig? Det kunne være mega fedt. Ja, det kan vi godt. Okay, nice. Ses. Okay.